tusind tak alle sammen. Anker og Nico, hvad er det? Tak fordi at kigger lige på jer. Tak fordi I bare er de fedeste arbejde sammen. Det betyder rigtig meget for jer. I får lige en kram. Og tak til alle jer, som lytter til vores musik. Vi er rigtig, rigtig stolte af det her. Vi ses lige.